Hej og velkommen til den her video. I dag så skal jeg til Madrid, så jeg laver en lille rejsevlog her på kanalen. Det er altså min første video her på min vlogging-kanal. Jeg har altså en gaming-kanal, der hedder Beto. Lige nu gør den, men den kommer til at hedde Beto Gaming. Men i hvert fald læner jeg tilbage, måske tage nogle popcorn. Se min tur til Madrid, hvor at jeg skal ind og se fodbold, hvor det er Real Madrid mod Mallorca. Og selvfølgelig vinder Madrid vel nok 4-0. Men i hvert fald, jeg har glædet mig rigtig meget til i dag, og min farmor kommer og henter mig lige om lidt. Så kører hun mig ud til lufthavnen, så til min far og min onkel og min fætter, som der skal med. Og lad os bare komme ind i den her video. Så står vi altså i Madrid nu. Nu er klokken 9 om morgenen, og klokken 10:30 så skal mig og min fætter, og min onkel og min far altså ind og på en rundvisning på Madrid Stadion, og det glæder mig meget til at vise. Så klokken 9:30, tror jeg, der starter kampen mod Mallorca, og der kommer I selvfølgelig også ind, og lige for noget af, at vi har fået en upgrade på vores pladser på række 4, så det er helt nede ved banen. Det var egentlig meningen, at vi skulle sidde helt op under taget. Vi kommer til at få nogle sygt fede skud her til kampen, så ja, ved det, og I må jo hellere glæde jer. Okay, lige nu står vi inde på den her tur her til Real Madrid Stadion. Og herinde, der kan vi altså se alle spillerne, hvis du lige kan filme rundt her. Som Courtois, Carvajal, Eder Militao, David Alaba, Bellingham, Camavinga, Valverde. Alle de der spillere, ikke? Into space inside the penalty area, gets the chance away. That was brilliant. And Kylian Mbappe, and he has had a brilliant chance at the other end now. This could be Mateo Morata, but Mallorca back in front. Pablo Maffeo, Fran Garcia puts it back in to the Mallorca penalty area. There's a bit of confusion and they've scored, and it's Jacobo who's got the goal. Det var altså min tur her til Madrid. Jeg håber, I har nydt videoen, og det var bare mega fedt, fordi Real Madrid scorede i det sidste minut. De scorede i 95 minut. Det er 2-1. Så håber jeg bare, I like og subscribe, og så ses vi i næste video. Hej!